Hvad er vindenergi? Vindenergi er, hvor vi udnytter vinden, som vi har ret tit, ofte i Danmark, til at lave energi af. Det var en mand fra Egypten, der opfandt vindenergien. Vi har været ret heldige med vindenergi, at vi har vindenergi i Danmark, fordi vi har virkelig godt plads til det og steder til det. For eksempel ude ved vores kyst, som vi har rigtig meget af. Rigtig mange kystområder. Der er det rigtig, rigtig godt, fordi der er masser af plads, og der er kraftig vind. Selvom vindenergi er så godt og smart, så er der faktisk også lande, der ikke vil have vindenergi. Der er flere lande i Afrika. Måske fordi de heller ikke har råd til det, fordi det er ret dyrt. Saudi-Arabien, Venezuela, Katar, Irak, Maldiverne og flere lande i Karibien vil heller ikke have det. Når nu vindenergi er så fornuftigt og smart, så forstår jeg godt, at der er nogen, der tænker, hvorfor vi ikke bare laver mere af det. Men på grund af de ulemper, der er ved vindenergi. For eksempel er en af de ulemper, er, at den kun laver energi, når det blæser. Nu er vi så heldige i Danmark, at det gør det ret så tit. Men for at ligesom kunne købe vindmøller, eller få plads til vindmøller, så skal der købes plads til det. For eksempel så er der nogle kommuner, betaler for at få lov at sætte vindmøller op. De betaler folk for at købe deres ejendom. De køber ejendom bare for at sætte vindmøller op. Og så er der noget krav om, at der skal være en bestemt afstand, fordi at det kan larme virkelig meget, og det kan være farligt. Det er også rigtig, rigtig dyrt at sende en vindmølle op. Det koster meget. Der er flere dages transport. For eksempel så er det lige været den der store vindmølle, der skulle fragtes, hvor det fandme tog flere dage at transportere den. For at få nogle tal på, hvor godt vindenergi er i Danmark. Vindenergi på land, ikke i vand, men på land, stod i 2022 for at producere lidt mere end 10,3. Vindenergi på land stod i 2022 for at producere lidt mere end 10,3 terawatt i timen. Og det var med et samlet elforbrug på cirka 35,5 i Danmark. Så cirka en tredjedel. Lidt under en tredjedel. Så det vil sige, at vi kan ikke forsyne os selv helt med vindenergi. Fordi det blæser ikke hele tiden, og det producerer bare ikke nok. Det smarte ved vindenergi er, at det blæser rigtig meget i Danmark. Og så koster det jo ingenting. Selvfølgelig er der noget omkostninger ved vindmøllen. Men en vindmølle kan sådan set producere elektricitet uden ledninger af drivgasser til atmosfæren, og dermed er langt mere klimavenligt end energi produceret fra fossile energikilder, som udleder meget. En af grundene til, at alle lande ikke har vindenergi er, der er manglende elnet. Der er usikkerhed om økonomi og udfordringer. Altså både med naturen og dyrelivet. Og grunden til, at vi kun har 3 vinger på en vindmølle, er fordi, at vingerne, det er den dyreste komponent i en vindmølle. Så er man nødt til lige at lige tænke pris og hvor meget energi den laver. Og så prøver man kun 3 vinger på. I dag er landvindmøller minimum 150 meter høje, og de der havvindmøller, de er minimum 200 meter høje. Og når vinden blæser ind på vingerne, så de får dem til at dreje rundt, så sidder der sådan en generator inde i det der hus, vingerne sidder på. Så når vingerne drejer rundt, så får den generatoren til at dreje rundt, og så laver den strøm på den måde. Det lykkes i 2020 at overgå fossile brændstoffer med vedvarende energi. Grunden til, at vi ikke har små vindmøller inde i byen, er fordi, at der var få tyskere, der havde testet det, men det virkede ikke. Det producerer ikke nok strøm. Vi har undersøgt, hvor på skolen det bedste at sætte en vindmølle op. Det bedste sted var mellem 2 bygninger, som I kan se på billedet. Men det kommer selvfølgelig også an på, hvad vej det blæser fra. Sige, vent. Nej, ikke godt færdigt. Grunden til det er godt mellem 2 bygninger, det er fordi
vinden den samler sig der. Ja. Vi skal forestille os, at der sidder sådan en vinger, eller de 3 vinger lige der. Og så når det er, at der kommer, altså vinden blæser, og vingerne drejer rundt, så drejer de rundt derinde, og så trækker de så i den der magnet, som så begynder at dreje rundt, og så sidder der så de her kobbertråde, som så laver strøm, fordi at magneten kører rundt.